Ja, nu kører vi videre. Nu hørte I sidste gang i den sidste video noget om baggrunden for Stanislavskis metoder og baggrunden for, hvorfor han udviklede sit system. Og nu skal vi videre og høre lidt om selve systemet. De grundlæggende ting i Stanislavskis syn på skuespilkunsten er, at indlevelsen er i centrum. Man skal være troværdig i sin rolle. Men han vil gerne have, at det er genkendeligt for tilskueren, at der foregår en identifikation med rollen hos tilskueren. Og det mener han, det gør, hvis man spiller troværdigt, så man kan tro på den her karakter. I tråd med naturalismens syn på scenografi og teater i al almindelighed, så mener han også, at det er vigtigt, at det er et realistisk rum, skuespilleren agerer i, altså scenografien. Og kostymerne skal hjælpe skuespilleren med den her troværdighed. Man skal med andre ord agere, som man ville gøre i virkeligheden, være naturtro eller virkelighedstro i sin ageren. Det er en meget psykologisk spillestil. Det er vigtigt, at man er motiveret i situationen og i den tilstand, man er i, og det kommer ind på lige om lidt. Og han ville bestemt ikke have, at der skulle være det, han kaldte falskhed og klichéer. Hvis du skulle spille forelsket, så skal du spille forelsket som den person, den rolle, du fremstiller, ville være forelsket. Og ikke en kliché med, at du måske lægger din hånd på dit hjerte eller andre klichéer. Og man kan sige, at han går meget ind for en psykologisk realisme i spillet. Man kan summe det op til den hovedsætning, han fremgår med. Han siger, at du skal være rollen, du skal ikke spille den. Du skal være rollen, ikke spille den. Nogle af to af de ting, han pointerer som meget vigtigt, det er motivation og fysiske handlinger. Men vi tager motivationen først. Du skal altså handle med et formål. Du skal vide, hvorfor du er på scenen på det her tidspunkt, og ikke bare gøre noget som for eksempel at sidde over for det at sidde og vente. Han har i en af sine bøger, som han har bygget op på den måde, at det foregår som en undervisningstime, hvor han står, og det er faktisk ikke ham selv, men den figur, han fremstiller som dramalæreren i hans bøger, at han på et tidspunkt bad nogle elever om at sætte sig. Hvad skal jeg gøre, sagde eleverne så. I skal bare sidde. Og de vred sig på stolen og kunne slet ikke finde ud af det. Så sagde han, okay, vent lige et øjeblik. Og så stod han og bladrede i sine papirer. Og så sad eleverne helt stille og roligt, og så sagde han, tak, I har gjort øvelsen ganske udmærket. Og øvelsen var selvfølgelig, at da de bare fik at vide, at de skulle sidde, så kunne de ikke finde ud af det. Men da de havde en motivation, at de sad der, fordi de ventede på, at læreren formentlig regnede det med, ville give dem nogle instrukser, så faldt der ro på dem, så havde de en motivation for at være på scenen. En anden ting, som han synes var meget vigtig, var de fysiske handlinger. Og de fysiske handlinger var sådan set, man kan sige, udgangspunktet på mange måder. Han ville gerne have, at de fysiske handlinger hang sammen med det psykiske. For det første skulle man gå ind og fordybe sig i de givne omstændigheder, som jeg også kommer ind på, når vi kommer ind på selve teknikken og metoden. Men de givne omstændigheder er alle de omstændigheder, som der er rundt omkring personen. Sæt sig ind i, hvad det er, der sker for personen, hvad baggrunden er for personen, og det kan være helt ned, hvis man får oplysninger om, hvordan barndommen har været for den her person. Hvad er de omstændigheder, der gør, at personen er på det sted, på det tidspunkt i sit liv? Og så ville han så gerne have, at man improviserede dialogen og havde et fokus på de fysiske handlinger. Hvordan skulle kroppen så agere? Og derefter så tog man så selve dialogen på. Så altså først handling og hensigt, altså motivationen, og derefter replikkerne. På denne måde så er spillet i fokus på bekostning af dialogen i indstuderingens øjemed. Det er meget sjældent, at man kører fuldstændig stringent efter det der, men det kan man godt gøre.
I har sikkert hørt om method acting, nogle af jer. Og method acting er en videreudvikling, blandt andet af Lee Strasberg. Det er ham, som blev sat i forbindelse med method acting. Og I kan se et billede af ham her. Og han arbejdede og videreudviklede Stanislavskis system og til det, der så blev kaldt for method acting. Og man taler så også om metodeskuespillere. Og han har jo arbejdet med meget forskellige personer. Her kan I se, at han arbejder med Al Pacino i en Godfather 2. Herover der er det Marilyn Monroe, der er med i en film. Og i den film, der arbejder hun sammen med en meget stor engelsk Shakespeare-skuespiller, som hedder Laurence Olivier. Og hun, kan man næsten se på det her billede, at hun suger simpelthen sin viden fra Strasberg, der sidder her, lytter til ham og prøver virkelig at lære. Hun ville rigtig gerne lære det her at være en seriøs skuespiller, men hun havde, om jeg så må sige, sit udseende imod sig, og fik aldrig rigtig lov til at vise sig, folde sig ud som en stor skuespiller. Det næste video, der skal vi så til at se på metoden og på de teknikker, som I skal kunne og kende til og forstå. Så vi ses om lidt.